Hej og velkommen til jer, der allerede er kommet på. Der er lidt tid endnu, så jeg sidder lige lidt stille her og venter på, at klokken bliver 12. Så skal vi lige have chatten sat på. Velkommen til. Der er lidt tid endnu. Men vi kan jo lige forberede os lidt og blive klar til det energiarbejde, der skal laves lige om lidt. Ha' gerne lidt vand inden for rækkevidde. Der er lige et par minutter endnu, men jeg håber, jeg går fint igennem på lyden. Hej og velkommen til. Nu slår mit ur 12, men jeg tror lige, den er lidt foran, så jeg giver den lige et par minutter, inden jeg går i gang. Det ser ud til at gå fint igennem. Hej og velkommen til. Til dig, der er med live, og til dig, der er med på replay. I dag der vil jeg formidle lidt energi og åbninger og healing til din hjerteportal, som er placeret her i midten af brystkassen.
Jeg ved aldrig helt, hvad der kommer til at ske. Det er det skønne ved at lave energi og formidle fra energierne, at det kommer lidt undervejs. Men jeg har da i hvert fald en intention om, og et ønske om, at vi kommer til at arbejde med hjerteportalen, så må det ikke også, det er det, der kommer til at ske. Jeg formidler her lidt med ord til en start, og så lader jeg dig overgå til energierne. Jeg spiller lidt musik, som du måske også kan lytte til, men ellers så prøver du bare at være med det, som er. Når man arbejder med energi, så handler det om at overgive sig og acceptere det, som er, og sige ja tak. Så når du bevidst siger ja tak, så træder du ind i cirklen af lys og kærlighed, som jeg formidler fra, og så får energierne lov til at arbejde for dig. Og de her åbninger bliver ved med at være der, så du kan altid lytte, så mange gange du synes, du har brug for det og behov for det. Hvis du har noget, du skal nå, så sæt gerne en alarm, for jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Jeg vil tro, cirka en times tid. Og måske kommer der lidt budskaber til sidst, som jeg slutter af med, men det ser vi, når tiden nærmer sig. Så hvis du finder et sted, hvor du enten sidder godt eller ligger godt, så starter vi der. Og jeg har rigtig gerne noget vand inden for rækkevidde. Det er godt at få renset ud med væske, når vi har arbejdet med energi. Når tiden er gået, og vi er ved at være ved vejs ende, så taler der tilbage igen. Så der kommer en afslutning på også. Men ellers så er det bare vigtigt, at du overgiver dig til det, som er. Og så siger du ja tak til, at energien må arbejde for dig. Og ja tak til at træde ind i den cirkel, som jeg skaber sammen med mine åndelige vejledere. Med mestre og engle og stjerneenergi og andre lysvæsener, som måske også kan komme til stede her. Jeg sad lidt og forberedte mig, der kunne jeg i hvert fald godt mærke, at der begyndte at være lidt aktivitet. Så jeg sidder lige lidt stille, indtil jeg får fat i energien og formidlingen. Og så læner du dig bare tilbage og overgiver dig til det, som er, og slapper godt af i din krop. Og lytter lidt til musikken, er blevet med dit åndedræt. Jeg vil gerne starte. Så læn dig trygt tilbage ind i dig selv. Og tag imod og sige ja tak til den høje energi og frekvens, som strømmer imod dig. Den er fyldt med lys, og den er fyldt med kærlighed. Vi skal lige skifte musikken. Det beklager jeg. Det var den forkerte musik. Det går jo ikke, når man skal have energien med os. Så tag et par dybe indåndinger og land godt inde i dig selv. Læn dig trygt ind i alt det, der er dig. Land i din krop og lad dine tanker og dit sind falde til ro. Hør med alt det, som er, imens du vender blikket indad. Og mens du tager imod den gave, det er at være dig. Blidt, roligt og kærligt er du med alt det, som er. Lige nu. Her din sande eksistens af lys og af kærlighed. Livet på jorden fortsætter, og selvom du træder lidt ud af det og tager en pause, her dit eget selskab. De andre skal nok klare sig uden dig, så længe du er her og flyder ind. Blidt og langsomt i din egen kærlige energi, i din egen kærlige omsorg for dig selv. Fyld dig lys,
fyldt af glæde, fyldt af lethed. Alt det, det bor allerede inde i dig, og det vil vi vække til live i dag. Det er en energi, du altid kan tappe ind i, fordi den er så stor en del af din sande eksistens, af lys og af kærlighed. Den højeste frekvens, du kan gå i sammenklang med her i dit fysiske liv, igennem dit hjerte og igennem din sjæl. Din sjæl, der banker på for at komme igennem med al den viden og al den indsigt, den har adgang til. Viden og indsigt fra dette liv, fra tidligere liv og til kommende liv. Alt det, det bor her i midten af din brystkasse. Så tag taknemmeligt imod og sig ja tak til det, som åbner sig for dig. Lige præcis det, du er klar til og villig til at tage imod. Lige nu i det her øjeblik. Og der er ingen krav, og der er ingen forventninger. Din rejse, den er din. Og du når det, du skal i rette tid for dig. Intet er bestemt, og intet er afgjort på forhånd. Det er det, der er det finurlige og forunderlige ved sjælens rejse her på jorden. Men du kan tappe ind i det hele og blive meget klogere på, hvem du selv er. Her dybt følt inde i din inderste kerne. Hvor du er dybt forbundet til din sjæl, dit sjæleliv og dit fysiske liv. Og det er gennem din sjæl, du opnår en sand og en højere bevidsthed om, hvem det er, du er. Både her i dette liv, i tidligere liv og i kommende liv. Det hele hænger sammen i én stor samhørighed og forbundethed, som du opnår igennem dit hjerte og igennem lyset i dit hjerte. Så her vil vi nu bevæge os ind. Blidt og kærligt. Formasser dit hjerte og lave åbninger til lyset, til kærligheden og til alt det, der er dig. Så bring dit fokus på din brystkasse. Mærk, hvordan den hæver og sænker sig, når du trækker luften ind og ånder luften ud. Den lyse, lette energi, der flyder ind med dit åndedrag. En energi så fin, vi ofte glemmer at mærke den. Men hver indånding forbinder dig dybt til dig selv, til dit hjerte og din fysiske eksistens her i dit liv. Så tag imod den gave, det er at være dig. Tag imod den gave, du har her i dit fysiske liv. En chance for at vokse. En chance for at ekspandere. Og en chance for at øge din frekvens til den allerhøjeste energi af lys og kærlighed. Det er her, du er forbundet til alt, som er dybfølt i midten af din brystkasse.
Så nu begiver vi os på vej. Forestil dig en åbning i midten af din brystkasse. Måske er det et vindue. Måske er det en dør. Måske er det en krystal. Eller ligesom indgangen til en hule. Uanset hvad det er for dig, så stol på det og gå med din fornemmelse. Gå med det du ser og gå med det du oplever. Og hvis du intet ser, så fortvivl ikke. Du kan skabe det med din egen forestilling. Eller du kan blot følge energien og gå med det, som kommer til dig. Måske så hører du det, måske så oplever eller ser du farver. Alt er præcist, som det skal være for dig. Måske kan du fysisk mærke energien i din brystkasse. En åbning eller et hul ind i dig. Så lad din krop slappe fuldstændig af. Lad energierne arbejde for dig i og omkring dig. Giv dig hen og tag imod. Lad din brystkasse åbne sig. For lyset og for kærligheden. Slap mere og mere af, som du hengiver dig til energien, til lyset, til kærligheden, til nuet og alt det, der er dig. Bevæg dig nu langsomt ind i den åbning, du har i din brystkasse. Gør det med dit sind og din bevidsthed. Gør det med din krop. Gør det med din energi. Oplev hvad med det, som er præcist for dig. Langsomt bevæger du dig indad. Måske er der mørkt omkring dig. Måske sanser eller fornemmer du en vild kærlig energi. Måske ser eller oplever du lidt eller meget lys omkring dig. Men bevæg dig langsomt, nysgerrigt, åbent, herind i midten af din brystkasse, ind i din hjertehule. Du kommer dybere og dybere ind. Fornemmer roen og blidheden omkring dig. Fortsæt med at gå. Bevæg dig langsomt, trygt og tillidsfuldt med vidstheden om, du intet skal nå. Det er lige her i øjeblikket, du finder din visdom. Det er lige her i øjeblikket, du finder din vished.
alle dine svar, de er lige nu, lige her, i øjeblikket og nuets kraft. Så overgiv dig, hengiv dig, vær med det, som er. Og mærk, hvor rart og dejligt det er at være dig. Når du fuldstændig overgiver dig og accepterer alt præcist, som det er. Hvordan din krop og dit sind, det slapper af. Hvordan der bliver mere plads inden i dig. Til alt det gode, som kommer. Til alt det, du har ventet på så længe. Til alt det, som er dig. Det ligger lige her og venter på dig. Og du kan folde det ud i det tempo, du er klar til. Så nu tager vi et lille skridt ad gangen i den retning, der er din. I den retning, du har klargjort, inden du kom hertil. Inden du blev her i din fysiske form. Din sjæl har planlagt og sagt ja tak til en rejse. Men det er din opgave i det fysiske liv at føre den ud i livet. Om du gør det eller ej, føles ikke altid, som om det er op til dig. Din sjæl kan være stærkere, end du er her i dit fysiske liv og din fysiske bevidsthed. Så mere du er klar over, hvad din sjæl den anbefaler, jo mere flow og jo lettere er det at være her i livet. Jo nemmere og jo rarere er det at være dig. Så lad os nu bevæge os længere ind. Dybere ind i dig. Og dybere ind i din sandhed. Herinde, hvor din sjæl den stille hvisker til dig. Så bevæg dig og opdag, hvad der sker. Helt ind i din kerne. Helt ind i dybden af dit hjerte. I midten af din brystkasse. Vi kommer nu til et rum. Et rum fyldt med hele din sjæls historie. Måske kan du mærke og fornemme det. Måske kan du se det som reoler fyldt med historier. Fyldt med bøger eller fyldt med pergamentruller. Det her, det er din sjæls arkiv. Det her er din sjæls historie, den opbevares. Det her er al den viden og indsigt omkring din sjæl, den bor. Men noget er blevet for gammelt. Noget er helt ulæseligt.
Så se dig omkring. Se det langsomt forsvinde. Langsomt gå i opløsning. Samtidig med, du mærker den blideste fine energi omkring din krop. Omkring din sjæl. Mens det hele falder fra hinanden, så mærker du dit eget lys. Din egen sjæl. Din egen kerne. Og du fornemmer, hvordan lyset det flyder ned over dig. Hele vejen ned igennem dit kronechakra. Op over dit hoved. Det laver en kerne af lys omkring dig. Et lag af beskyttelse. Hvor du kan hele og tage imod. Hele vejen rundt om din krop. Hele vejen rundt om din eksistens. Og langsomt fylder det rummet op. Stille, roligt og blidt. For hver en detalje, den skal med. Lyset og energien. Healer din sjæls historie. Så prøv at være med det, som er. Måske så bliver du en lille smule bange. Måske så strider din krop imod. Fordi den energi inde i dig, den er ukendt. Den er lettere, og den er lysere. Men lad energien og lyset arbejde for dig, inden i dig og uden omkring. Fornem, hvordan hele rummet bliver lyst op. Ud til hver lille hjørne og afkrog af det rum, du befinder dig i. Lys, lethed, kærlighed, det er din sande identitet. Åbne dit krop og dit sind for den energi, der arbejder ude og inde i dig. Overgiv dig og tag imod. Og fornem, hvordan rummet omkring dig bliver fyldt helt op. Hvordan lyset og energien bliver stærkere og stærkere. Lyset bliver kraftigere og kraftigere. Og til sidst, så forsvinder væggene omkring dig. Du er i et uendeligt lys, i et uendeligt rum, fyldt med åbninger, portaler og uendelige muligheder. Så lige nu kan du bare prøve at være med det, fyldt op af lys og kærlighed. Mærk letheden i din krop. Måske fornemmer du, du svæver. Måske kan du næsten ikke mærke din fysiske krop. Men vær med det, som er. Flyd med. Overgiv dig. Og vær i det, så længe du kan.
åbne dig og tage imod. Du kan alt det, du sætter dig for. Du kan bruge din styrke og din indre vished som pejlemærke og kompas til at skabe det liv, som du ønsker. Til at gå den vej, der er din. Til at opleve og sanse præcist, som din sjæl, den er kommet herfor. For du kan åbne til at udføre dit livsformål. For din sjæl kan banke på, og du kan åbne for den. Lukke den ind, og lad den vise dig alt det, der er muligt for dig. Når du dybfølt lytter og bevæger dig i den retning, du fornemmer, er din. Intet er umuligt, og alt det er muligt, når du åbner dig for din sjæl og den højere visdom, den kommer med. Åbner dig for dit lys. Tag imod de gaver, som du er født med i det her liv. Lad din sjæl arbejde i dig og for dig. Dyb følt herinde fra midten af din brystkasse. Hvor du er forbundet til alt, som er i dit fysiske liv og dit åndelige liv. Til højere bevidstheder, som rækker så langt ud, det kan være svært at forstå med dit bevidste sind. Med din krop, den sanser det. Din krop, den ved det, når du er tæt forbundet med din sjæl. Så lyt til, hvad der bor i dig. Gå med din første fornemmelse. Tro på, du ved alt, som du har brug for at vide. Stol på dig selv og sæt dig selv fri. Nyd, leg og vær glad og optimistisk i dit liv. Du behøver ikke at planlægge, men blot være med det, som er lige præcist i dag. For det er det, der skaber dit liv. Det, du har lige nu og lige her. Det er det, der skaber i morgen. Når du dybfølt kan lytte til og handle på det, som bor i dig lige præcist i dag. Det er det, der skaber forvandlingen. Det er det, der skaber transformationen. Det er det, der skaber dit liv og din bevægelse hen imod det, som du har brug for. Brug for at kunne være her i dit fysiske liv med alt det, der er dig. Alt det, du er kommet herfor og alt det, du kan bringe ind til jorden. Så vær dit lys. Vær dig selv. Vær den bedste udgave af dig selv, når du er helt i samklang med din sjæl og dit sjæls lys.
Fornem, hvordan energien den arbejder i midten af din brystkasse. Den masserer og bevæger dit hjerte. Åbningerne ind i dig til dybere lag og dybere bevidstheder inde i centret af din krop. Ind til nye dimensioner, hvor du er dybt forbundet til universet, til lyset, til kærligheden. Det bor her i midten af din brystkasse. Du kan langsomt udvide din bevidsthed omkring det. Lave de fysiske og sjælelige åbninger ind i dig. Helt ind i din kerne. Det er herfra, du er forbundet. En flig af universet eksisterer i dig. Og den del og den bevidsthed omkring det kan du øge. Vi bevidst og bevæger dig herind. Ind i dybere og dybere lag af dig. Ind i indre bevidstheder, der er forbundet med lyset og med kærligheden. Hvorfra du kan høre din sjæl og Guds stemme. Den uendelige kilde af lys og kærlighed, som strømmer imod dig. Fra den højeste energi og den højeste frekvens, der udføres igennem Gud. En Gud så stor og uendelig, at lyset aldrig slukkes. Og kærligheden den flyder frit imod dig, altid tilgængelig, når du åbner dig og tager imod. For at den er lige så stor en del af dig, som dit fysiske liv, dit sjælelige liv, dit åndelige liv, lyset og kærligheden, det er dig. Og i et, i det indre og det ydre. Og når du lærer at tage dyb følge imod, uden betingelser, så åbner du dit hjerte til mere og mere af lyset, og til mere og mere af dig. Og det kan du gøre så ofte, og så længe du vil. Du kan ingenting tvinge igennem, men du kan øve dig i at være med det, som er. Overgive dig. Og tag imod. Overgivelse er det stærkeste ord, når du skal sætte dig selv fri. Når du vil flyde ind i og transformere over i dit sjæls lys og din sjæls potentiale. Alt det, der er dig, også her i dit fysiske liv. Så vær her lidt endnu. Forvis dig om, at du er forbundet her i din kerne. Og du altid er forbundet og kan finde tilbage. At du kan lade den del af dig vokse og fylde mere og mere i dit indre, så det til sidst bliver en ny version af dig. Så det til sidst er det, der fylder din bevidsthed, din sjæl og dit sjæls lys. Langsomt kan det tage over i dit sind, og langsomt kan det tage over i din krop, så det bliver en større og mere naturlig del af dig.
som du åbner dig for i det tempo, du er klar til. Langsomt bliver der kærligt, fordi du samtidig siger farvel til andre dele af dig. Dele, der hører din fortid til. Dele, der er forbundet med en anden identitet og et billede, du har kendt indtil nu. Det kan du transformere i små skridt, hvor du svøber det i lys, kærlighed og omsorg for den, du har været, og kærlighed til den, du bliver. Og en dyb forbundethed med den, du er lige nu her i øjeblikket. Velvidende, du altid er på vej. En evig bevægelse og en evig transformation. Ind i lyset og ind i kærligheden. Hvor du kom fra og hvor du skal tilbage til, da du engang forlader det der fysiske liv. Så kom tilbage og vær tro imod dig selv. Lev dit liv, som det giver mest genklang i dig. Vær tro, ærlig og sand over for dig selv og alt det, der bor i dit indre. Tag vare på den, du er. Med lyset og med kærligheden. Og kom tilbage blidt og langsomt, så du bevarer tilstanden, også når du kommer helt tilbage til dit fysiske liv, hvor du er dybt forbundet med din sjæl og dit eget lys. Energierne, de arbejder nu, kan jeg mærke. Men du kan blive liggende og lade dem arbejde videre for dig. Din sjæl, den har talt. Og uanset hvad du har mærket og oplevet, så er det det, som passer til dig lige nu. Det kan være svært at skelne, hvad der er sjæl, og hvad der er indre stemme, og hvad der er historie. Men det er det, øvelsen den går på, at kunne mærke og kunne lære at skelne. Og uanset hvad det er, så er det vigtigt, at du lær at lytte, hvis du gerne vil åbne noget til noget mere af dit hjerte og din egen sandhed. Så nogle gange så tror vi, at vi kender svarene, og så viser det sig, at der kommer nye sandheder, der folder sig ud. Men der er det vigtigste, at vi træner og øver at være med det, som er. Fordi det på den måde, vi ligesom ekspanderer os ind i og udvider os og lærer nye ting og opdager nye ting.
Så når du er kærlig og blid ved dig selv, så folder ting sig ud for dig. Og tak, nu kan jeg se, at der kommer en besked, den er noget at forsvinde. Åh, det er jo godt, jeg har slet ikke set, at I har skrevet noget her. Dejlig Michaela. Dejlig besked at få. Jeg skal lige, som jeg har mere, jeg skal sige. Det er vigtigt at være med det, som er, og ture og have tillid og kunne overgive sig for at kunne åbne til hjertet og til hjerteportalen ind i en større virkelighed, en større sandhed. Men der er det jo vigtigt at tage sig tiden, fordi de her store ekspansioner og transformationer, de kan være voldsomme. Og også når energien arbejder for os, så kan det virkelig hive os ned i os, fordi der er gamle selvbilleder og gamle identiteter, som strider imod. Og der er det vigtigt at altid kunne være i roen og dybfølt kunne mærke, hvad det er. Og det kan selvfølgelig være svært, når tingene hiver og slider. Men det er faktisk ligesom det, der kan være vejen frem. Så det handler om at finde de måder, du kan være med tingene på, for at du ligesom giver dig tiden og pladsen til, at dit hjerte kan ekspandere og udvide sig. Så du kommer ind i de her sandheder. Og dybere og højere bevidsthed af dig, hvor du også er forbundet med dig selv og dit sjæls lys. For det er igennem vores krop, vi skal sanse og fornemme, og det er igennem vores krop, at vi ligesom kan lytte til vores sjæl. Det er ikke noget, der flagrer herude, det er noget, der foregår inde i os. Det er simpelthen helt igennem centret af vores krop, hvor vi ligesom er fri af alt det, de lag, der er bygget ovenpå i vores fysiske krop, fra den dag, vi kommer til, og vores sjæl landede i kroppen. Der landede den og var ren og fin i sin energi, og så blev den allerede pakket ind i vores fysiske krop, som har historie fra vores familie og vores gener, som vi har med os. Og så bygger vi ellers lag op omkring, som vi går fremad i livet, og som vi oplever og sanser og fornemmer i vores fysiske liv, men også igennem den sjælshistorie, vi har. Så for at folde alt det ud, der må vi ligesom skrælde lagene af, og vi rejser dybere ind. Så det med blidhed og kærlighed, så vi ikke genoplever de smerter og traumer, som vi kan have oplevet her i livet. Men ligesom lad det folde sig ud, og svøber det ind i lys og kærlighed, og arbejde med lyset for også at højne vores egen frekvens, så den bliver mere i sammenklang med vores sjæl og vores sjæls lys. Så hører der ingen vej tilbage, og det betyder også lidt, at vi har allerede begivet os ud på den her rejse som fælles bevidsthed, kollektiv bevidsthed, ved at have sagt ja til at være en del af livet på jorden lige nu, fordi jorden er også i en transformation og udvikling, og fordi vi har inkarneret ind i det her liv, så har vores sjæl langt hen vejen allerede sagt ja til rejsen. Så det er måske meget rart at vide, når tingene de rusker lidt i os, når det måske bliver lidt for roligt. Og så husk på, at du er en del af det her lys, du er en del af din sjæl, den er lige så naturlig del af dig, som det vi kan tage prøve at føle på. Så når du forbinder dig til det, så kommer roen også. Og så kan du selv sige ja tak til at arbejde med lys og kærligheden, så energien arbejder for dig, når du sætter dig ude i naturen, måske sætter dig på en stol i din terrasse, ude i din have, inde i et sted i dit rum, hvor du ligesom kan være i fred og ro med dig selv. Jeg tror ikke, jeg skal sige så meget mere i dag. Jeg vil bare sige tak, fordi du ville være med. Tak, fordi du giver plads til at åbne dit hjerte og lade lyset og kærligheden arbejde for dig, sådan at vi kan få mere af den ind på jorden. For når du højner din frekvens og giver plads til mere lyset i dig, så er du med til hele den her proces og rejse, som jorden den er i. Jeg vil også lige sige, at jeg får et online forløb her den 8. marts og 3. Jeg tror, det er onsdag måske, det er lige i tvivl om, hvor vi kommer til at arbejde med jordstjernechakret. Og jordstjernechakret, det forbinder os dybfølt til det fysiske liv på langt dybere plan end vores rodchakra, hvis du kender det. Fordi det også handler om vores sjæls lys, som manifesteres ind dybfølt til jordens, helt ind til jordens kerne.
igennem vores jordstjernechakra. Og når vi er helt forbundet med vores sjælslys, så betyder det selvfølgelig noget for os, men det betyder også noget for jordens udvikling og transformation, og for de der kollektive bevidstheder, som vi er en del af. Så hvis du har lyst til at være med til det, så lægger jeg et link ned i beskrivelsen her. Og så kan du melde dig til, og det er både live og på replay. Men det koster 250 kr, så det er kun for dem, der har meldt sig til. Og skal jeg ligesom, jeg skal sige mere? Jeg skal kun minde dig om dit lys. Du er lys. Det er du nu, og det er du til evig tid. Og jo mere du kan tage det ind i dit hjerte, jo mere åbner du også til dit hjerte, både bevidst, men også indenfra, fordi du siger ja tak til, at lyset kan arbejde i dig og for dig. Så god fornøjelse med det, og tak for nu.